Okay, vi har Pythagoras. Og til at starte med, så vil vi gerne tegne en retvinklet trekant. Hvor vi starter med at kortlinjen, den er 3 cm. Og så har vi en højde, som er 4 cm. Og så har vi en hypotenuse her, som er 5 cm. De her to, det er kateterne, og det er hypotenusen. Og så for at bevise Pythagoras' sætning, så kan vi tegne nogle kvadrater, som hører til de her henholdsvis kateter og hypotenusen. Så det gør jeg lige. Pythagoras' læresætning beskriver forholdet mellem retvinklede trekants træksider. Den siger, at alle retvinklede trekanter er summen af kateternes kvadratlige hypotenusekvadrat. Og hvis vi tager og skriver A1, A i anden her, og B i anden, og så C i anden, så siges det, at A plus B er lige med summen af C i anden. Sætningen lyder, at A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Når vi sætter noget i anden, vil det sige, at vi ganger med tal selv. Det er præcis det samme måde, som man finder areal i et kvadrat på. Man sætter en af sidelængderne i anden, så det betyder, at sætningen er A i anden plus B i anden er lige med C i anden, betyder, at summen af katetens kvadrat er lige med hypotenusens kvadrat. Det vil jeg vise med et eksempel. Så nu sætter vi katetens kvadrat ud i felter, ikke? Det er så katetens kvadrat. Areal hedder det. Og så sætter vi nogle prikker i, så man kan se dem senere. Og nu vil vi så bevise, at katetens areal her og katetens areal her lagt sammen fylder alt det herovre. Og i det her kvadrat, der er der 25. Her er der 9, og her er der 16.